Her skal I se noget, som egentlig ikke burde kunne lade sig gøre. Det er sgu lige så godt, som det er hjemme posten i hanen. Ja, sådan siger han en landmand, der tager en tår vand fra en af sine afvandingskanaler. Selvom han har forbrudt sig mod mange danske miljøregler, så er vandet fuldstændig rent. Landmanden her hedder Asger Møller Madsen, og han er blevet danmarksberømt, fordi han driver sit landbrug i Nordjylland efter tyske regler. Han kommer meget mere gødning på sine marker, end han må, og han laver heller ikke nogen randzoner omkring åbent vand, sådan som han skal. Nu har eksperter så analyseret udledningen fra Asger Møller Madsens marker, og der er ikke en finger at sætte på det. Hans måde at dyrke sine marker på er fuldt ud miljømæssigt forsvarlig. Det kan vi berette her dagen efter, at et flertal i Folketinget lavede en ny aftale om de miljøregler, der skal gælde for det danske landbrug. Asger Møller Madsen viser meget gerne vandet i sine drænrør frem. Det er sgu lige så godt, som det er hjemme posten i hanen. Det er for at vise befolkningen, at vandet fra de fleste danske marker, det er så rent i dag. Der er ikke mere at komme efter der. Veden på Asger Møller Madsens mark fik sidste år 35% mere gødning end egentlig tilladt. Det viste sig sidste år, da jeg gav mine marker noget mere kvælstof, og det viste sig, at der var cirka 20% større udbytte. Vi vil gerne have, at det bliver reguleret, men det skal reguleres efter, hvad der løber ud af marken. Altså man skal måle, og er der et problem, så skal det løses. Men hvor der ikke er noget problem, skal man naturligvis ikke gå ud og så lave begrænsninger. Vi vil bare gerne have lov til at gøde som alle landene omkring os. Det så altså sådan der ud. På trods af den ekstra gødning opfylder vandet fra Asger Møller Madsens drænrør alle miljøkrav. Den nordjyske landboforening tager prøver af vandet i drænrørene hos en lang række landmænd. Vi har taget i Landbrug Nord cirka 100 prøver, og der ligger gennemsnittet på 7,2. Og det er også lavt, og det er lavt i forhold til, hvad man finder på landsplanen, men og også i forhold til, hvad man kunne forvente. Men der ligger Asger så altså endnu lavere. Landboforeningen har nu oprettet en lignende prøvemark tæt ved Asger Møller Madsens mark. Og så høster vi den, måler hvad vi har udbyttet. Og så til efterår, når vandet begynder at løbe i drænen igen, så måler vi, hvad er der så tilbage, hvad kommer ud af drænen. Hvad er det, der gør, at du sådan ligesom synes, det er okay, at du bryder reglerne på den her måde? Jamen, man kan godt sige, at det er forkert at bryde reglerne. Men så skal man tænke over, når man bryder en regel, om det går ud over nogen. Og hvad vil det gå ud over nogen? Vil det gå ud over nogen, at jeg gav de her mere gødning? Kan smage? Og regeringen er tilsyneladende parate til at lytte til det her. Miljøminister Kirsten Brosbøl åbner nemlig nu op for at gøre forskel på gødningsreglerne, alt efter hvad jorden kan bære. Det kan godt være, at han kan drikke et glas vand ud fra sit vandløb, men det er den samlede tilførsel af kvælstof, som vi jo måler på, og hvor vi kan se, at landbrugets samlede tilførsel altså er for høj, og vi skal derfor nedbringe tilførselen af kvælstof. Men vi kigger på, om vi kan lave en regulering, som gør, at der, hvor man har robuste jorder, der kan man gøde lidt mere, der, hvor man har sårbare jorder, kan man gøde mindre, men samlet set, så skal vi reducere kvælstoftilførselen. Den her melding fra ministeren hjælper dog næppe Asger Møller Madsen, som vi mødte i indslaget. Han har nemlig besluttet at sælge sit landbrug netop på grund af miljøkravene, som han synes er for stramme.